Hver anden uge fortælles der om stort og småt i Munkebo på Munkebo Lokal TV. Munkebo Lokal TV har hver anden tirsdag i lige uger kl. 20 udsendelser af lidt længere varighed, hvor vi behandler ting og sager, der foregår i Munkebo. Alt hvad der sker i lokalområdet, og måske også lige udenfor. Poul Erik Christoffersen sidder hver tirsdag klar til at præsentere dig de seneste nyheder. Husk at se med hver anden tirsdag i lige uger kl. 20. Se med tirsdag i lige uger kl. 20.